Der er himmelvid forskel på pulverbearnaise og den ægte hjemmelavede version. Hold på hat og briller, kære venner. Nu viser jeg, hvordan man gør. Vi smelter smøret stille og roligt. Og undgår alt det her hvide på bunden af gryden, det kommer med over. Det, der giver smagen i en bearnaisesauce, er essensen. Finhakket skalotteløg, stok fra vores estragon, lidt salt, peber, eddike, det giver syren, det gør hvidvin faktisk også. Giv essensen et opkog og kog ned til cirka halvdelen. Vi starter med at sive vores bearnaise-essens op i vandbadet. I med vores æggeblommer, og så skal der piskes. Nu har jeg pisket æggeblommerne og bearnaise-essensen til sådan en dejlig luftig masse. Og nu skal smøret i. Lidt ad gang. Lidt citron, eller i det her tilfælde lime. Jeg kan godt lide, at den er lidt friske syre. Limen giver masser af estragon og masser af fantastisk kørvel. Mangler lige lidt salt, og det sidste peber, og så er der bearnaisesauce.